Hej alle sammen og velkommen til Caféguiden. I dag er jeg på Le Président Bistro i København. Jeg har bestilt en hvidløgsbøf, som jeg har fået valgt at få stegt medium. Der er lidt salat til. Så er der selvfølgelig den berømte hvidløgssauce, og så er der en kartoffelbåd til. Jamen, jeg kan blive yderst spændt. Jeg står og sparker på folk i mit fødsel. Jeg vil sige, at jeg havde regnet med, at det var en meget mere saftig bøf. Den mangler i høj grad saftighed, i hvert fald i forhold til det medium. Jeg synes også, den mangler noget salt, og jeg kan faktisk ikke engang se noget salt ved det her bord. Det har de simpelthen ikke taget højde for. Det samme kan man sige om peber, det er der heller ikke. Samtidig så er den sovs der til. Det gode ved den, det er, at den smager virkelig af hvidløg, men det dårlige er så måske, at det måske alligevel er lige voldsom mængde af hvidløg. Den er meget heftig og meget stærk i det. Kunne de måske godt have gjort den lidt mindre kraftig, efter min mening. Salaten, der er jo nærmest ikke nogen salat, altså det er meget let, men det er okay. Servicen synes jeg heller ikke lige var helt i top. Altså det, som det her sted lever højt på, det er beliggenheden. Og ikke mindst også det store menukort, hvor du kan vælge mellem en masse forskellige retter. Men ja, priserne synes jeg så også er rimelig dyre. Altså jeg mener, den her bøf, eller den her menu med bøf, det var 179 kroner. Nu er det selvfølgelig også aften, og det er midt i København. Men jeg synes bare, i forhold til det, jeg har fået, der synes jeg simpelthen ikke, at det er de penge værd, desværre. Så samlet set, så bliver det 3 ud af 6 stjerner for mit vedkommende her fra Le Président Bistro i København. Tak fordi I så med. Hej.